entonces, Aranchita, diga.
sobretudo quelle che hanno qualificato tanto. Bueno, tú te puedes casar con él, ¿eh? Y te puedes hacer... Simone Bonet, come fare così? Alla sapete di Jeg fik det først den næste dag, da jeg mødte ind på arbejde. Ich bin jetzt am Oben. Klingt auch, wenn du da von ihm noch sehen, was da oben ist.